Det er faktisk lige. Hvad får man den der pose ud? Den der. Runder vi styrbord om? Ja. Ja, lad os bare gøre det. Jeg har sat den på bakstil. Vi tager bare store. Okay, vi skal bytte side. Ja. Nu du skal fylde. Ja. Jeg filmer. Okay. Når du fylder. Okay. Ja. Okay. Bare et blik her. Tak på. Nej, jeg ved det godt.